Hej med jer. På fredag sker der noget ganske særligt her i SC Arena. Jeg står herude på isen, og det kan du også komme til. For det er nemlig sådan, at på fredag der har du mulighed for at vinde din game-worn ishockey-trøje, og du bestemmer selv, hvad det er for en trøje for en af Sønderjyskes ishockey-profiler, som du vinder. Og hvordan gør vi så det? Jo, der bliver lavet maks 1000 lodder, og der render folk rundt i arenaen og sælger dem. Du kan betale kontant og med mobile-pay, og de her lodder de koster kun 25 kroner. I begyndelsen af tredje periode, så udtrækker vi vinderen, og vinderen får lov til at gå med mig her ud på isen, hvor vores ishockeyhold står i line-up. Her peger du på den spiller, som skal komme over og overrække sin trøje til dig. Du får autograf på trøjen, og der bliver lavet en selfie og det hele. Så mød op til kampen på fredag mod Herning Blue Fox. Kampen den starter kl. 19.30. Dørene åbner kl. 18.30. Rigtig glædelig jul. Moin.